Hvordan kan en kristen islamkritiker gennemgå islam og alligevel ende med at konvertere til islam? Det kigger vi på i den her video. For noget tid siden så blev jeg tilsendt et link til en video med Joram van Klaveren. Og jeg ved faktisk ikke, om jeg udtaler det rigtigt. Det er et hollandsk navn, men uh, må det ikke, det kommer sådan rimelig tæt på. Han sad som medlem af det hollandske parlament for Frihedspartiet i 2010-2014. til Frihedspartiet det er et islamkritisk parti, og Jodam, han besluttede sig på et tidspunkt for at skrive en kritisk bog om islam. Men undervejs i sin research, så endte han altså med at konvertere til islam. Og hvordan i al verden kan det lade sig gøre, hvis man som Jodam har besluttet sig for at undersøge øh, sagerne, og man oven købet har en kristen baggrund. I videoen hævder Jodam, at han voksede op som protestantisk kristen i en familie, der praktiserede kristendom. Han fortæller, at han troede på treenhedslæren, på Jesu korsfæstelse, Jesu guddommelighed osv., men at han aldrig helt forstod konceptet om træenigheden og blot accepterede det. I den her video skal vi kigge lidt på, hvordan det kan være, at en person med Jodams baggrund – bliver overbevist om islam på bekostning af kristendom. For der er faktisk en god forklaring på det. Men lad os lige høre Joram fortælle. In Amsterdam, I was born and raised there in a, were practicing Protestant family. Joram fortæller, at han er opvokset i en praktiserende protestantisk familie. Men hvad må han mener med praktiserende? Before I was a Muslim, I was a Protestant Christian from the Reformed Church. We read from the Bible, we all got biblical names, we were all baptized, uh, we went to church, etc., etc. So we're pretty Christian in that way, in that sense. Altså at være praktiserende kristen, det er for Joram at læse i Bibelen, have bibelske navne, blive døbt og gå i kirke. Og alt det hører naturligvis også til det at være kristen, men er det essensen i at være kristen? Ah. Det er klart, at det er vigtige elementer i en kristens liv, men opbremsningen af netop de her ting peger på en ret overfladisk tilgang. For eksempel så er det da rigtigt nok, at Jodam er et bibelsk navn, men måske skulle Jodams forældre have været en anelse mere opmærksomme i deres bibellæsning, inden de gav ham det navn. Vi læser fra 2. kongebog 8, 16-18. I Akabs søn Kong Jodam af Israels femte regeringsår blev Jodam konge. Han var søn af Judas konge Josaphat. Han var 32 år, da han blev konge, og han regerede otte år i Jerusalem. Han fulgte i Israels kongers spor, sådan som Akabs hus havde gjort, for han var gift med en datter af Akab, og han gjorde, hvad der var ondt i herrens øjne. Der nævnes to her, der hedder Jodam. Den ene er konge af Israel, og den anden er konge af Juda. Og i passagen her, så er der altså Jodam af Juda, der betegnes som ond. Hvad så med kong Joram af Israel? Ja, ham finder vi en beskrivelse af i anden kongebog, kapitel 3 og vers 1-3. Jodam, Akabs søn, blev konge over Israel i Samaria i Judas konge Josafats 18. regeringsår, og han regerede 12 år. Han gjorde, hvad der var ondt i herrens øjne, men ikke helt som sin far og sin mor. Han fjernede bagelstøtten, som hans far havde lavet lave, men han holdt fast ved de sønner, som Jeroboam, Nebats søn, havde forledt Israel til. Han ved ikke fra dem. Okay så, ah, den er heller ikke så god. Lad os så se på en tredje Jonam, nemlig ham, der nævnes i 2. Samuels bog, kapitel 8, vers 9. Da Hamats konge Toi hørte, at David havde slået hele Hadad-esers her, sendte han sin søn Jodam til kong David for at hilse ham og takke ham, fordi han havde kæmpet mod Hadad-eser og slået ham. Hadad-eser havde nemlig været i krig med Toi, og Jodam medbragte gaver af sølv, guld og bronze. Her er der så tale om kronprinsen af Hamat, der kommer med gaver til David. Men hvad er Hamat? Jo, Hamat er simpelthen en af de babylonske byer. Og generelt i Bibelen, der nævnes Babylon i pænt negative toner. Så heller ikke her er navnet Joram særligt flatterende. Findes der flere Joram? Ja, det gør der sådan set. Der er en enkelt mere, og han nævnes i en kortere stamtavle. Det finder vi i 1. krønikebog 26, 25-27. Hans brødre, der nedstammede fra Eliezer, var Eliezers søn Rehabja, hans søn Jesaja, hans søn Joram, hans søn Sikri og hans søn Shalomot. Shalomot selv og hans brødre havde tilsyn med skatkammerne til de hellige gaver, som kong David, fæderhusenes overhoveder, tusindførende, hundredførende og herreførende havde helliget. De havde helliget dem af krigsbytte til at udbedre herrens tempel. Så det eneste, vi ved om den her Joram, det er, at han var bedste far til en øh, mand, som hedder Shalomot, som var en slags kasser for skatkammerne under kong David. Hollandske Jorams forældre har altså givet ham et bibelsk navn, som i bedste fald er neutralt. Tre ud af de fire, vi ved lidt om, de er temmelig suspekte typer, og det eneste, øh, man vil kunne give en symbolsk betydning for den fjerde, Ja, det er, at han er bedstefar til en kasserer. Så måske har Jorams families bibellæsning ikke været sådan helt... Ja. Hvad så med Jorams egen kristne tro? Ja, man lær's høre. Of course I believe that there is a creator, I believe in heaven, hell, I believe in angels revelations and of course what separates the Christians from the Muslims is that I believe that Jesus Christ was the son of God. Så det lyder jo egentlig meget godt. Joram troede som kristen på at der er en skaber, at der er himmel og helvede. Han troede på englenes åbenbaringer. Alt sammen noget som kristne, jøder og muslimer kan være fuldstændig enige om. Og men jeg som kristen nok ikke ville udspecificere det til englenes åbenbaringer, men snarere henvise til Guds åbenbaringer. Og så slutter han sætningen af med troen på, at Jesus er Guds søn. Og det er jo alt sammen meget godt. Men så er det som om, det kører lidt af sport for ham. For så siger han mens sanden sådan her. Ja, yeah, in, in a more uh, philosophical way, I believed he was God himself, of course. Joram troede som kristen altså på, at Jesus er Gud i en filosofisk forstand. Jeg har ingen anelse om, hvad det betyder, men det lugter lidt af misforståelse. Hvis man er kristen, så tror man altså på, at Jesus er Gud. Ikke fordi det giver mening filosofisk, ikke fordi det er en lidt sjovere måde at tro på, ikke fordi det er en logisk nødvendighed, men ganske enkelt fordi det er det, Bibelen lærer os. Men det vender jeg tilbage til senere. For nu skal vi nemlig høre, hvad akilleshælen for Joram er. And so, but because the Trinity is a very complex concept, whether you believe it or not, it's still very complex. Because if there is a God in the Bible, it says God is eternal. But if you are eternal and at the same, in the same, you die, you cannot be eternal, and mortal at the same time. So that was something when I was a little older, 1670, I started questioning things like that. It's not very logical. Okay. Joom begynder altså med at sige, at er meget men det er det nu ikke helt. Det er ikke træenigheden som sådan, der er kompleks. Det er snarere vores kamp for helt at forstå detaljerne i træenigheden, der er kompleks. Mange af de spørgsmål, vi kan stille i forhold til træenigheden, er ladet med antagelser og opfattelser, der gør os forvirret, og efterlader det indtryk, at træenigheden er kompleks. Men det er den faktisk ikke. Gud er tre i en forstand, og en i en anden forstand det er et koncept, vi kender og accepterer i mange andre sammenhænge. Jeg er for eksempel både far, søn og ægtemand, men jeg er altså kun én person. HTO det er en kemisk betegnelse for en substans, der både beskriver damp, vand og is. De er tre i én forstand, men stadig kun én i en anden forstand. Og så slutter Joram af med den påstand, at det ikke er særlig logisk, hvis Gud er evig, at han så også kan dø og dermed er dødelig. Men her har Joram fået noget galt i halsen, og jeg kan ikke lade være med at spekulere på, om den tvivl, han beskriver her, ikke så meget er den tvivl, han reelt havde førhen, men snarere er en beskrivelse, han har taget ind, efter han har talt med muslimer om det emne. Det lyder i hvert fald som noget, der kommer fra muslimske missionærer for der er jo ikke nogen selvmodsigelser. Hvis jeg dør i morgen, holder jeg så op med at eksistere ifølge islam. For hvis det er tilfældet, ja, så er der ikke nogen dommedag for mig, og så falder islams lære om den endelige dom fuldstændig sammen. Hvis jeg, som ikke er andet end et menneske, eksisterer selv efter min død, hvor meget mere skulle så ikke Jesus, som er guddommelig, kunne eksistere efter sin død? Men uanset hvordan Joram beskriver sin tvil, så vælger han en helt forkert løsning. Fine. That made it for me kind of complex. And in the end I had some doubts about stuff like this, but I said, well, I set it aside and I thought okay, I just I just believe it and perhaps I'm not smart enough to get the whole picture. Joram vælger simpelthen at lade som om, der ikke er nogen problemer. Det er en rigtig dårlig idé. Der er ikke noget krav om at du som kristen skal forstå alt ting. Heller ikke, når det gælder træenigheden eller Jesu guddommelighed. Men hvis du støder på noget i den kristne tro, som du finder strider mod logik, så er du altså nødt til at arbejde med det. Du kan ikke bare lade ligge, for så er du uærlig mod dig selv. Jorams fortælling her er desværre ikke unik. Jeg hører det selv alt for ofte, og jeg er overbevist om, at det skyldes én eneste ting. Kirken har ikke taget sit ansvar alvorligt. Der er alt for lidt fokus på Bibelen i kirken. Undervisningen i apologetik er temmelig sølle. Og den mange gør, at kristne, især blandt de unge, er enormt udsatte og sårbare. For med den tilgang, som Joram her er et eksempel på, så leder det altså kun én vej, nemlig den her and I believed in God still Jesus very important person he was the son of God but how for til at allerede her er der tegn på at han har mistet sin kristne tro hvis han der overhovedet nogensinde har haft den for her beskriver han ikke Jesus som guddommelig han beskriver Jesus som Guds søn men uden at forstå hvad det betyder og hvad værre er han har devalueret Jesus fra guddommelighed og ned til, at Jesus er en vigtig person. Og den glidebane, den fortsætter Joram ud af. After high school, I went to a university and I did comparative religion. Som kristen kan man sagtens tage en uddannelse i komparativ religion. Det er der ikke noget galt i. Men man skal godt nok have styr på sin tro, inden man bevæger sig i den retning. For komparativ religion, det er en decideret ateistisk studieretning. Udgangspunktet i komparativ religion er nemlig at ingen religioner er sande, de skal behandles som sociologiske fænomener. Og når man så ikke har styr på sin egen tro, ja, så er det altså ikke den mest kloge retning at gå i. When I was writing my book, like I said earlier, the questions, the doubts I had about Christianity popped up again. And that was about truth, of course, because I was a believing Christian guy. And yeah, the Christian questions I had in the end were answered in an Islamic way. Because of course, when I started writing the book, a lot of people think that it was a political book, but it wasn't so much a political book, it was a religious book because I wanted to show people why Islam was a danger as a religion, and I wrote it from a Christian perspective. So in the beginning I made a comparison between the Christian concept of God and the Islamic concept. So I start comparing it. Åh, oh, du godeste jordammer. Jeg har simpelthen ikke fantasi til at forestille mig, hvordan man kan få sig selv til at tænke, jeg har overhovedet ikke fattet den kristne guddomsforståelse, så nu vil jeg sammenligne den guddomsforståelse, som jeg ikke forstår, med en anden gudsforståelse. Hallo! Er der nogen hjemme? og så når han frem til det her. But because I had these doubts about the trinity and I saw tauhid, yeah, the oneness of God in Islam I thought, yeah, it sounds a little bit more logical. Tauhid er mere logisk. Jeg skal nok lige her forklare at tauhid det er det islamiske begreb for at Allah er en i alle henseender. Men der er altså en del problemer med den opfattelse, hvis man samtidig vil anklage treenhedslæren for at være ulogisk. Treenighedslæren går jo netop ud på, at Gud er en i en forstand og flere i en anden forstand. Men ifølge islams lærer, så er Allah en i en hver forstand. Men når vi læser i Koranen, så støder vi altså på nogle passager, der alligevel gør brug af det koncept, vi kender fra treenighedslæren. For eksempel sur 32.9 Derefter fuldkommen gjorde han ham, og blæst det er Adam, der tales om i øvrigt. Derefter fuldkommen gjorde han ham, og blæste sin ånd ind i ham og skabte ører og øjne og hjerte for jer. I viser meget lidt taknemmelighed. Så her blæser Allah altså sin ånd ind i Adam. Er Allahs ånd den samme som Allah? Eller er Allahs ånd forskellig fra Allah? Hvis Allahs ånd er den samme som Allah, så er Allah nu helt og aldeles i Adam. Men får vi ikke at vide af muslimer, at Allah er alt for hellig, til at træde ind i sit skaberværk. Hvis Allah nu er i Adam, ja, så er Allah i sit skaberværk. Hvis Allah derimod er forskellig fra Allahs ånd, så kan Allah godt være uden for sit skaberværk, mens Allahs ånd er i Adam. Til gengæld så er Allah nu ikke blot en, men to. Eller hvad med sura 4, 171? O folk, overtræd ikke grænserne i jeres religion. Sig ikke om Allah andet end det, som er sandt. Messias, Isa, Mariams søn, var Allahs sindebud, hans ord, som han overførte til Mariam og en ånd fra ham. Så tro på Allah og hans sindebud og sig ikke tre. Bring det til ophør. Det er bedre for jer. Allah er den eneste Gud, priset være ham, at han skulle have en søn. Alt hvad der er i himlene og på jorden tilhører ham, Allah er tilstrækkelig som formynder. Læg mærke til, hvordan Jesus her betegnes som Allahs ord. Allah overfører her sit ord, altså Jesus, til Mariam. Og så overførte Allah også en ånd fra sig til Mariam. Det vil sige, at vi altså her har Allahs ord og Allahs ånd, som bliver overført til Mariam. Igen må vi stille spørgsmålet, er Allahs ord og Allahs ånd det samme som Allah, eller er Allahs ord og Allahs ånd forskellige fra Allah? Og hvis de er øh, det samme som Allah befinder hele Allah sig nu i Mariam. Hvis de er forskellige fra Allah, ja, så er der ikke nogen problemer med det, men til gengæld, så må vi altså afvise Tauhid. Og nu beslutter Joram sig så, så for at undersøge, om han kan finde treenighedslæren i Bibelen, eller om det bare er noget, nogen senere har fundet på. And then I thought to myself, well, I reread the Bible to see to refresh myself and see, okay, why isn't the concept of Islam, the Tawhid concept, isn't the Christian concept. But when I was reading the Old Testament and I saw what the Old Testament prophet said, it was one God, one God, one God. Præcis som vi finder det i For problemet er jo, at Jonam og dertil samtlige muslimer, jeg har talt med, ikke forstår, at Trinhedslæreren bekræfter, at der kun er én Gud. Denne Gud er én i essens og tre i personer. Det er ikke så svært at forstå. Jonam kigger også i det Nye Testamente. And then I thought, okay, I'll look only at the words of Jesus Christ in the New Testament. And then there's this story in the New Testament that where a guy comes to Jesus and he asks him, What is the most important thing in life? How can I gain paradise? And he says, There are two things. He says, Here, O Israel, here your God is one. Treat your neighbor as you want to be treated yourself. So I thought, well, even Jesus Christ says, Here, O Israel, your God is one. Den passage, som de i videoen henviser til, kunne godt være Markus Evangeliet 12, 28-34. En af de skriftkloge, som havde hørt dem diskutere og lagt mærke til, at Jesus svarede dem rigtigt, kom hen og spurgte ham. Hvilket er det første af alle bud? Jesus svarede, det første bud er, Hør Israel, Herren var Gud, Herren er en. Og du skal elske Herren din Gud af hele dit hjerte, og hele din sjæl, og af hele dit sind, og af hele din styrke. Dernæst kommer, at du skal elske din næste som dig selv, indtil et andet bud er større end disse. Så sagde den skriftklog til ham, det er rigtigt, mester. Det er sandt, som du sagde, at Gud er en, og at der ikke er nogen anden end ham. Og at det at elske ham med hele sit hjerte og hele sin forstand og hele sin styrke, og det at elske sin næste som sig selv, er mere værd end alle brandoffre og slagtoffre. Da Jesus hørte, at han svarede klogt, sagde han til ham, du er ikke langt fra Guds rige. Derefter turde ingen længere at spørge ham om noget. Og det står jo klart i den passage, at Jesus siger det samme som alle de gamle testamentlige profeter. Gud er en. Naturligvis siger Jesus sådan, for Gud er en. Og Gud er tre personer. Det er altså ikke så svært at forstå. Der er ikke nogen modsætning. Treenhedslæren går ud på, at Gud er en i essens og tre personer. Og nu skal vi høre, hvordan Joram viser sin totale mangel på forståelse for de bibelske tekster. So I thought, well, this whole Muslim concept of God sounds more logical, and it's the same concept that I find in the Old and the New Testament. And I know Christianity as a religion teaches something else, but it isn't the concept of God that I find in the Bible. Joram kan ikke finde treenigheden i Bibelen, og det er da træls for ham men måske har han ikke sådan rigtig læst Bibelen. For det findes altså i den. Både i det gamle testamente og i det nye testamente. Og det viser tydeligt, hvad kirkens største problem er i dag. Den har simpelthen ikke levet op til sit ansvar. Bibelundervisningen er ganske enkelt for ringe, og der er en blatant mangel på fokus på Bibelen. Jeg møder desværre jævnligt kristne, der åbent fortæller, at de aldrig læser i Bibelen. Og jeg har alt for mange gange hørt prædikner i kirken, som er både udvandet og kønsløse, og i nogle tilfælde ikke engang bibelsk funderet. I stedet så tager man en udgangspunkt i Kim Larsens sange, filosofers udtalelser og samfundsmæssige forhold. Og det er jo ikke fordi det i sig selv er et problem at tage udgangspunkt i hverdagen. Det kan tværtimod være klogt, for på den måde så kan man formidle Bibelens indhold på en måde, som folk bedre kan forholde sig til. Men hvis udgangspunktet fylder stort set alt i en prædiken, og Bibelens indhold kun berøres sporadisk, ja, så har man altså som prædikant, som præst, ikke gjort, hvad man er ansat til. At forkynde evangeliet rent og purt. Og nu kunne det jo godt lyde som om, at jeg retter min kritik alene mod præster og biskopper, men det er ikke kun hos dem, fejlen ligger. Vi kristne, der deltager i gudstjenester rundt omkring i Danmark, vi bærer altså en væsentlig del af ansvaret, for vi har stiltigende accepteret vanvittet. Vi må som kirke vende tilbage til Bibelen som udgangspunkt og basis, for ellers så er vi reelt ikke kirke. Så er vi en kaffeklub og en kulturinstitution uden nogen som helst relevans. For noget tid siden lavede jeg en video, hvor jeg hævdede, at kristendommen er det bedste boldværk mod islam. Og den påstand, den holder jeg fast i. Hvis flere mennesker i Danmark får et større kendskab til evangeliet, så vil det i sig selv dæmme op for islams indflydelse. For selv med en basal viden om kristendom, så er man altså i stand til at gennemskue meget af det vrøvl, der kommer fra de muslimske visionærer. Og hvorfor så ikke gøre noget her på kanalen? Det vil være helt oplagt, at jeg som kristen formidler kristendom på den platform, som jeg nu har øh, været i gang med at bygge op de seneste fem år. Så! Derfor vil der for fremtiden komme øh, nogle videoer her på kanalen som netop har det formål, altså at formidle kristendom. Jeg vil stadigvæk lave videoer med kritik af islam ud fra et kristent perspektiv, som jeg hidtil har gjort, men nu udvider jeg altså repertoiret med videoer om kristendom. For i søndag så smed jeg en afstemning op her på kanalen, hvor jeg spørger om der kunne være interesse for videoer om kristendom. Og i skrivende stund det kan jo godt være, at det har ændret sig. Men i skrivende stund, så er der kommet 40 besvarelser, og 60 af dem siger ja til, at de gerne vil se videoer om kristendom. 25% siger nej, og 15% siger måske. Det tænker jeg er et udmærket grundlag for at lave de her videoer, så det vil jeg gøre. Og i den første video, der vil jeg tage udgangspunkt i den her video, og spørgsmålet om, hvorvidt læren om treenigheden er at finde i Bibelen. Så hvis du vil være mere sikker på at opdage, når den video kommer, så kan det være en god idé at abonnere på kanalen her. Husk lige at klikke på klokke ikonen og derefter på alle, for så er chancen for at få besked, ja, den er altså noget større. Velkommen til Kristendom.